I det her afsnit der er jeg stadig i det nordlige Spanien. Jeg dækker de 3 regioner: Asturien, Cantabrien og Baskerlandet. Der kommer en hel del fra den nationalpark, der hedder Picos de Europa, og det gør der, fordi der er vanvittigt smukt. Jeg er godt klar over, at jeg ikke helt kan fange det i mine billeder her, men hvis I nogensinde får chancen for at komme der forbi, så gør det. Og så efter alle de her smukke steder og natur og domkirker, så trængte jeg måske til lidt moderne civilisation. Eller nogen vil sige, det er uciviliseret. Måske. Fredag aften den 31. ankom jeg til mit første stop i Asturias, som var den lille havneby Cudillero. Jeg fandt en god plads bag ved molen, og der var godt blæs på. Det var en meget, meget hyggelig by, som jeg brugte lidt tid på lørdag at gå rundt i. Som I ser billederne, så er der virkelig pænt og fine udsigter, og når man kommer tæt på, så er det ikke hele, der er lige skønt og vedligeholdt. Jeg er kørt til Oviedo, som ligger en lille smule nede i landet i forhold til Atlanterhavskysten. Og jeg har kørt herop egentlig, fordi jeg skulle finde en parkeringsplads for natten. Den var så ikke så god, men i nærheden var der de her 2 religiøse templer, som er
virkelig noget gammel lort, for det er helt tilbage fra 800-tallet. Den her hedder Santa Maria de Naranca, og den anden hedder San Miguel de Hio. Og som sagt, så er det helt tilbage fra 800-tallet. Dengang var Oviedo hovedstad i det, der dengang var et kongerige, Asturien. Det er det eneste sted i Spanien, hvor muslimerne aldrig fik overtaget. Det er de temmelig stolte af. Hola. Det er jo meget sjovt, når man rejser rundt i steder i Europa, man ikke har været før, så finder man ud af alle de steder, man kender som fodboldhold. Det rent faktisk har en rigtig by, og Oviedo, det er så en af dem. Så efter min lille historieforelæsning der oppe på bjerget, så kørte jeg ned og fandt et sted rundt i byen, og brugte lidt tid dagen efter på at se byen an. Det er ikke overraskende en meget hyggelig by faktisk, og selvfølgelig har det en domkirke. Og så vil jeg ellers ned i en gade, der hedder Gascona, hvor alle de gode ciderbarer ligger, hvor man skulle kunne få cider og lidt pinchos. Og der rendte jeg ind i noget lidt specielt, men det kan I se lige om lidt. Det ser ud til søndag og markedsdag i Oviedo, og alt kan tilsyneladende sælges. Jeg er egentlig lidt af en gadefest her. Det er åbenbart 2. juni store smage på ciderdag. Så jeg har fået et glas, eller købt, og en seddel med hele 16 forskellige cider, man skal smage på. Ja, jeg må i gang. Jurado número 2, 2 puntos. Jurado número 3, 4 puntos. Otros 12 puntos. Así es que 16. Hasta 16. Y pinta la mirada y refleja un poco lo que estamos viendo. ¿Tenemos tiempo suficiente? Sí. Så jeg lige lusket lidt væk. Ham derovre, han holder aldrig kæft. Jeg har fået den første cider her, La Pumarada. Får vi se. Smager cider. Nummer 2 smager også godt, men intet den er ikke så skarp som den første. Jeg ved ikke, om det er en god ting. Jeg tror ikke, jeg når at få så meget, fordi den ses, så er der meget lange køer og meget lille slat. Det var jo meget sjovt at prøve, og cideren smagte meget godt. De 3, jeg fik smagt, det var ligesom, hvad jeg magtede at stå i kø eller stå i klynge til. Så nu vil jeg bevæge mig ind i bussen igen og køre lidt videre. Jeg skal ud og gå en tur her i Picos de Europa, der hedder Ruta del Cares. Og det starter meget godt. Det her det var de køer, der vækkede mig i morges nede på parkeringspladsen. Nu har jeg taget en bus herop, og det gik så langsomt, fordi den skulle køre bag ved de køer der. Nu er de blevet placeret her. Det lyder meget hyggeligt.
Det er en 12 km vandretur her i bjergene, men der er ikke nogen vej andet end at gå tilbage igen, så jeg skal lige finde ud af, hvor meget af den jeg går. Så kom der lige sådan en bandit trillende ned i klippen. Den er på vagt. Jeg kan meget godt lide, der er tiltro til, at folk lader være med at skvatte ud over kanten. Der er ikke rælinger og alt muligt. Til gengæld skal man altså også blive på stien, vil jeg sige. Og nu er det ellers gået op af en times tid, så jeg har formentlig ikke gået så langt. Jeg har også taget billeder hele tiden. Men nu begynder det at gå nedad. Jeg smurte mig en madpakke i dag, men jeg skal have taget mig en beslutning, fordi 12 km i bjergene frem og 12 tilbage, det er 24, det er lidt langt at gå. Så på et eller andet tidspunkt, så skal jeg vende om, men der er jo pænt om hver eneste hjørne, så det er lidt svært. Så jeg skal ligesom finde ud af, hvornår jeg er halvtræt, hvornår er knæet halvfærdig. Jeg skal også helst kunne gå lidt igen i morgen, men dejlig udsigt til frokosten, det er det. Så er jeg vendt rundt efter cirka 3 timer. Jeg tror kun, der mangler et par kilometer, så det gør helt ondt, men det gør også helt ondt i knæet, så det er nok ikke så fornuftigt at gå meget længere. Eller jeg skal jo gå meget længere, jeg skal tilbage igen. Heldigvis de sidste kilometer her jeg er gået, de har været helt fine og flade, så det går nok. Og for dyreriget, så var det ikke kun køer og slanger, jeg mødte undervejs, som man kan se på de næste par klip her. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det der, men der er det ondt brag med langt derned. De her gedebukke her, de er altså ikke rigtig kloge. Jeg har set nogle af dem være lige ved at snuble også, men han går der og hygger sig. Ikke fordi jeg har forstand på geder, men hende der, en af hun ikke en, der trænger til at malkes. Der er så meget frisk græs der. Jeg ved hvorfor de synes,
Skal vi derop og hente det? Jeg har fået en ven her. Jeg tror han godt kan lide sved. Jeg har ikke andet at byde på en lille pisse. Jeg er ude at spise her, og jeg har bestilt cider til maden, og den skal selvfølgelig serveres rigtigt. Sådan. Nå, men jeg kan lige fortælle lidt om mine mislykkede planer her. I går kom jeg til at gå meget mere, end jeg egentlig havde planlagt, også fordi jeg endte med at måtte gå hjem. Jeg var for en gang skyld undersøgt tingene ordentligt. Jeg har været på turistbureauet. De havde så bare ikke informeret ordentligt om bustiderne. Så da jeg ikke ville vente 2 timer på en bus, og heller ikke 2 timer på en taxa, så måtte jeg gå ekstra 6 kilometer. Så det havde mine knæ ikke godt af. Så jeg tænkte i dag, hvad laver man herinde i Nationalparken, så ikke man går en masse? Det er svært. Så jeg ville køre hen et sted, hvor der var en lift op, og så kunne man tage liften op, kigge lidt, tage liften ned. Og nu har jeg forsøgt at finde det op, men jeg bliver ved at blive guidet ud på mindre og mindre veje, så jeg vil simpelthen ikke køre længere her. Så jeg kører ud af Nationalparken igen og videre. Det er lidt ærgerligt, fordi jeg har virkelig smukt. Der har mange gode gåture, jeg godt kunne tænke mig, men mit højre knæ, det siger, at det skal jeg ikke. Så det må jeg hellere lytte til. Nu gik det jo ikke helt, som jeg havde planlagt i dag, så jeg har kørt videre, kommet til en by her, der hedder Santillana del Mar. Jeg er ikke helt klar over, hvad det er, jeg skal se ham, men indtil videre så lyver byen om sit navn. Sant indikerer, at det skulle være noget helligt. Der er ikke noget helligt ved byen. Iliana betyder flad, og nu er jeg gået forkert. Det er bare ikke min dag i dag, så jeg kan i hvert fald konstatere, at jeg har ikke spor fladt. Og Del Mar, det betyder, at det ligger ved havet. Det gør det heller ikke. Så jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad det ellers skal se, men jeg håber i hvert fald, at der er lidt mere troværdighed over det. Så det Santillana var i virkeligheden egentlig en fin gammel borgby. Kører her i Baskerlandet lige nu mellem Bilbao og San Sebastian. Der er virkelig flot, grønt alle vejene. Prøv at holde mig på hovedvejene, fordi på motorvejene ser man ikke helt lige så meget. Og havde jeg kørt på motorvejen her, så havde jeg også kørt lidt højere op, kan man sige.
må sige, der er godt nok pænt og hyggeligt alle steder her i San Sebastian, eller Donostia, som det hedder på baskisk. Der er sådan en masse liv og aktivitet her omkring havnen, uden at det er hektisk eller noget. Baskisk, eller euskara, som det hedder hernede, det er jo et officielt sprog, og det har intet til fælles med nogen andre indoeuropæiske sprog. Der er en hel masse bogstaver, de ikke bruger, til gengæld bruger de en masse sætter og x'er. Men det er ikke så svært. Jeg har luret det. Det der, det betyder for eksempel iskiosk. Se selv. Det er ikke spor svært. Og selvfølgelig er det en imponerende flot katedral, de har her i byen. Jeg må bare konstatere, at jeg tror, jeg er fyldt op for i år med imponerende domkirker, så jeg nøjes med at se den herudefra. Jeg læste faktisk et sted, den er relativt ny. Den er faktisk så ny som 1897. Det vil sige, det hus jeg bor i, det er faktisk ældre. Eller de er nogenlunde jævnaldrende. Jeg synes også godt, jeg kan genkende byggestilen. Halvanden time i kø, men nu er jeg